Men det er ondt. Nej! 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 Kom nu! Åbn vinduet for ham. For helvede, mand. Så må du skal åbne vinduet. Den er bedre. Ja, nu skal jeg klare den der. Det lyder godt, det der. Jeg har bare lige lavet den dernede. Nå, vi prøver igen så. Det er det mere rigtigt. Der er ikke så meget drej på mig. Nej! Derovre! Hvad fanden har han fået kørekortet? Der er ikke fået lavet frikadelle på igen. Nej, mere nu. Bare kør. Kom nu. Kom. Hold. Og så fremad. Nej, på rettet. Kom bare. Kom. Sander, hvordan synes du selv, det gik? Nej, det er jo godt. Du skulle næsten gå ned og sige,